Jeg hedder Lars. Jeg kører i den BMW M3 Cabriolet, der står bag os om sommeren. Ellers så kører jeg i en BMW 520 diesel touring med fuld M-pakke selvfølgelig til hverdag. Og så har jeg også en BMW 130, også med M-pakke selvfølgelig. Jamen det har jeg så. Lige nu har jeg 3. Jeg har haft rigtig mange BMW'er. Og kigger hele tiden. Jeg tror, det har været helt tilbage i mine tidlige år på bagsædet af en BMW, af de første E21, de første 6-cylinder. Fornemmelsen af bilen, lyden, køreoplevelsen. Ja, der var jeg solgt allerede dengang. Den første BMW, det var en BMW E30 også, en meget fin todørs 320. Den havde jeg i 1,5 år, før jeg skiftede til en E36. Jeg gik ikke efter en Cabriolet, for jeg vidste ikke, de fandtes. Det handlede meget om, at da jeg som teenager kiggede på biler, og fede biler dengang, det var blandt andet, at kronprinsen dengang lige havde fået en M3'er, og jeg synes, den var mega fed. Og så har jeg jo haft en del E30'er, også ved siden af mine hverdagsbiler, diverse Cabriolet og så videre. Og på et tidspunkt tænkte jeg nu, at jeg skulle have en M3. Den har jeg altid drømt om sådan en. Og så sad jeg og kiggede på dem, og så fandt jeg ud af, at der var lavet en Cabriolet. Og begyndte at søge lidt på det. Og så fandt jeg den der i 2014 i England, hvor den havde været i lige godt 3 år. Har egentlig været i Holland fra ny, og så været 3 år i England, hvor den stort set ikke havde kørt. Han var lidt træt af, at rattet sad i den forkerte side. Altså, for mig det var fint, så sidder det rigtigt for mig. Den er kun lavet på den måde, så han brugte den ikke. Det var svært at finde, for der er ikke lavet ret mange af dem, og vi ved ikke, hvor mange der er tilbage. Så det var jo svært, og da jeg først fandt ud af, at den var lavet, så var det sådan en, jeg ville have. Og kiggede på et par stykker, men de var ikke helt, som jeg gerne ville have. Det var vigtigt for mig, at den var rustfri, og det var vigtigt for mig, at den havde gået under 200.000 km. Det var ikke så vigtigt for mig, hvordan den var ellers. Jeg ville gerne have, at den var så original som muligt. At der ikke var lavet så meget på den, så jeg vidste, hvad jeg fik. Og så fandt jeg den her, så var det den, jeg ville have. Så gik jeg i forhandling med manden, og det tog 14 dage, så var vi enige. Den blev sejlet hjem med den sidste færge på det tidspunkt fra England til Esbjerg i 2014. Det har jeg ikke. Det har været vigtigt for mig at holde den original. Det første, jeg gjorde, da jeg kom hjem, det var at sende en mail til Søren, der var herude på det tidspunkt, inden Anne kunne komme til. Han ringede mig straks op og sagde, har du købt en M3, siger han så. Så siger jeg, det har jeg. Nå. Og jeg fortæller selvfølgelig alt, hvad der findes af clips til sådan en, fordi jeg kan godt lide at have clipsene liggende på hylden. Hvis vi skiller noget ad, så skal vi kunne samle det rigtigt igen. Og det er meget sigende med bilen, det er, at jeg har fundet delene. Det vil sige, der er skiftet komplet bremser, der er skiftet stort set alle ophæng i undervognen, alting er skiftet til originale dele. Og alt sammen noget, jeg har sendt en mail herude til Smitman. Og enten Søren eller Andrew har fundet delene frem, og jeg har så hentet dem, og så har jeg så brugt mine vinteraftener på at gå og hygge mig med det og sætte det på. Men det var vigtigt for mig at holde den original, som man bør med sådan en bil. Så er der nogle andre biler, man kan gøre noget andet ved. Det var det jo nok, da jeg kiggede efter den, men nu har man jo sådan en, uden at det skal lyde forkert, så er der jo den optimale i dag, vil nok være en BMW 507, men det er jo helt ude af proportioner. Jeg vil aldrig nogensinde med min økonomi have råd til at give så mange penge for en bil. En M1 er også en fed bil, eller jeg har kigget lidt på nogle, det de i USA kalder en M6, eller en 635 med fuld M. Eller så en E34 M5 kunne også være en drøm, og noget jeg kigger lidt på. Så det er sådan meget af det, men det er en drømmebil, jeg har købt mig. Jamen, jeg
har jo fået tilbudt nogle gange, om der var nogen, der er interesseret i den. Men jeg har ikke nogen planer om at skifte den ud eller skille mig af med den. Det var mere måske at finde en mere, og have noget mere, fordi jamen, nu har jeg jo sådan en, og jeg er jo glad for den, og jeg har jo snart lavet alt det på den, jeg gerne vil. Der er nogle ganske få ting, jeg føler, jeg mangler, før den står fuldstændig, som jeg vil have den. Og det er vi så småt i gang med. Så nej, jeg ved ikke. Sælge den, nej. Jeg skal så bare have noget andet at bruge mine aftener på. Ja, men det skaber jo mange snakke, når man holder rundt omkring. Jeg er sågar nogle gange blevet overhalet og stoppet af nogen, som gerne lige vil se bilen. Det er jo en oplevelse, og jeg bliver også mødt af nogen, som starter med at sige, at den er ikke original. Hvor jeg så siger, at det er den så. Fordi der er egentlig ikke så mange, der ved, at den er lavet Cabriolet. Og der er jo ikke lavet ret mange. Der er lavet 796 eller 86 eller sådan et eller andet i den stil. Så der er ikke så mange af dem. Det er ikke noget, man ser så tit. Men bilen er original. Bilen er en fornøjelse at køre i. Jeg hygger mig om sommeren med mine unger. Kører ud og få en is. Og det er den fin til. Når den får lidt omdrejninger, så lyder den også godt. Og den kører også godt. Men nu er det jo danske veje, så det er begrænset, hvad man kan eller må. Ja, det er mange år siden. Det har vel været i 2000 og... Ja, der var ikke smidt man ikke ret meget dengang. Jeg har nok været med næsten fra starten, jeg kan sgu ikke engang huske det. Har jeg set det i et BMW-blad, eller hvor har jeg hørt om det, hvor har jeg set det? Jeg kan faktisk ikke huske det. Var det i avisen? Var det i telefonbogen? Jeg kan ikke huske det. Det er mange år siden. Jeg har jo kommet der igennem mange år, og har købt rigtig mange forskellige ting til mine forskellige biler, for jeg har jo haft rigtig mange BMW'er. Jeg har jo ikke noget forhold, der altid er rosenrødt, men jeg er her jo stadigvæk, og jeg kommer her jo stadigvæk, så det har jo været fint. Jeg bruger meget, at de ting, jeg finder, jeg mangler til mine biler, kan jeg gå ind og finde på hjemmesiden. I holder mig orienteret om, hvornår de kommer hjem. Jeg køber mange originale reservedele også, og det er jo også super fint til at skaffe. Så min oplevelse er fin. God service. Jeg kender jo folk efterhånden. Det lærer man jo, når man kommer her tit. Jeg kommer her jo 2-3 gange om måneden måske, og lige skal hente en dims eller en dut. Så god oplevelse.